Hej, så god du kan og velkommen til. Mit navn er Tornskold, og i dag står vi inde i Blood Moon Tycoon, fordi der er mange af jer, der har foreslået mig det. Men i hvert fald, som I kan se, så er alt hektisk og... er det Blood Moon? Okay, det er ikke Blood Moon, vil jeg tro. Prøv lige at se den boss der. Måske er det Blood Moon. Men i hvert fald, mange af jer har foreslået mig at spille det her. Og det gør vi så i dag, men inden vi spiller det endnu sådan videre. Jeg har nemlig startet med at købe en dropper. Så skal vi selvfølgelig have dagens kommentar. Og dagens kommentar, den kommer fra Galaxy, og han skriver: er ny på kanalen og elsker din kanal. Skal til at se alle dine videoer, vil meget gerne være venner med dig i Roblox. Hedder Magn 331C i Roblox. Og det er sådan, at siden han skrev den kommentar, så selvfølgelig blev han venner i Roblox. Lad os lige se her. Det går vist ud på, at man bygger sig en tycoon, og så sørger for, at man ikke dør til alt det der. Det dernede. Lad os lige se her. Så er nogle dropper derovre. Vi har faktisk 82. Ja, kom og dræb dem for mig. Hjælp mig. kan vi tage den der? Nej, okay. Løb! Det er en hurtig en. Nej. Løb. Hjælp mig. Hjælp mig. Oha. Nej, han døde. Jeg håber ikke, det er mig, der har dræbt ham i hvert fald. Men som sagt, velkommen til. Jeg glæder mig meget til at spille det her i dag, fordi der er jo som sagt mange af jer, der har foreslået det, og det ser, det ser ret udfordrende ud. Gå væk. Nej! ja, okay. Der sker simpelthen det Wizard Tycoon. Nej, vi vil da ikke Wizard. Gå væk. Jeg ved dig ikke. Du skal bare gå væk. Kan vi skyde den? Skyd den! Okay, hvad koster det for murer? Det koster 500. Så vi skal altså spare 500 op, fordi så kan vi endelig få nogle murer, og så kan de måske ikke komme ind i vores herlige hjem ved at vælge at kalde det. Altså her. Flere. Okay. Og vi mangler 100, og så kan vi købe den næste. Men lad os lige se her. Det er vist noget med, at der er 8 skatte her på øen. Eller totems er det jo så. Og jeg tænker, vi skal prøve at gå ud og prøve at finde dem. Er der noget? Jeg troede lige, man skulle ned i sådan en sø. Det kunne jeg slet ikke klare, hvis man skulle. Lad os sige sådan. Okay, så vi fandt en af dem. Og det er vist noget med, finder vi alle 8, så sker der vist det, at man, at man får 25.000 cash. Så det tænker jeg, vi skal prøve at gøre hurtigst muligt. Sådan lige at finde alle. Er det en kokosnød? Det er en kokosnød. Så prøv at finde alle i hvert fald. Det er ikke sikkert, at vi gør det, men vi kunne altid give det et forsøg. Jeg vil ikke være med til det. Jeg har en familie derhjemme. Nej! Lad mig være. Okay, vi knakker den herfra. Kom her, din blodtørstige lille fætter. Nej. Hold dig væk. Okay, vi fik ham, men vi mister også en lille smule liv, men det går vist nok. Altså, er der nogen totems her? Kan vi vide, om der er sådan en regndans, hvor man kan få totummer frem? Vi vil have totummer. Totummer frem. Blood Moon is ending. Woo! Okay, vi overlevede første Blood Moon. Jeg vil umiddelbart tro, at der er Blood Moon hver. Hvad skal man sige? Hver nat. Jeg er ikke så bekendt med det her spil her, så... ja, ret mig, hvis jeg tager fejl. Men i hvert fald, lad os se her. Jeg vil skyde på, at der enten er... Ja. Kan I se det der? Kan I se det? Jeg tror, det er en totem. Okay. Så totems, de er altså de der lidt mere specielle steder. Det vil jeg sige, jeg også tror, der er en totem op på øerne deroppe. Det er måske lidt mindre godt. Altså, ja. Bloop. Det var to. Vi har fundet en gul og en grøn totem. Fancy. Men jeg tænker lidt, at vi skal prøve at se, hvor langt vi kan nå i det her afsnit. Og vil I gerne have flere afsnit af det her Blood Moon Tycoon, så må I selvfølgelig skrive det ned i kommentarfeltet, så jeg ved det på forhånd. Lad os lige se her. Jeg vil gerne op. Jeg kan ikke komme op. Nu er jeg fanget. Jeg er fanget. Jeg vil op. Okay. Kan vi stoppe med at svømme nu? Okay, nu kunne vi. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Der er en totem herovre.
Mega fedt. Så har vi fundet tre. En rød en. Okay, jeg tror også, der er nogle totems herovre, hvis jeg skal være ærlig. Altså, er der nogen to? Der er en totem hernede. Blup. Der er mange totems omkring det her område, synes jeg. Kan vi vide, om der er nogen totems nede i vandet et eller andet sted? Det tror jeg ikke, men det kunne godt være. Det kan være, at der er et totem nede i skibet. Okay. Nu er vi da også bare virkelig på totemjagt. Er der nogen totems? Hallo? Nej, jeg håber ikke, der er hajer. Jeg er så bange for hajer. Hvad var det? Nå, okay, det var en zombie. Løb! Jeg troede lige, at det var en spiller. Løb, det er en zombie! Okay. Altså, er der nogen totems? Det ligner det ikke, vel? Det kan være, hvis vi... nej. Jeg vil gerne op, inden jeg dør. Okay. Sådan der. Bum. Lad os se her. Jeg tror, der er nogle totems herovre, men jeg tænker lige, vi skal tilbage til vores sted. Og opgradere lidt. Og som I kan se, så har jeg altså fået et andet outfit på i dag. Eller, jeg har skiftet farve. Det er sådan, jeg har masser af forskellige farver jakkesæt, jeg kan vælge imellem. Lad os lige se. Så har vi 500 nu. Tænker, vi tager build walls. Men som sagt, jeg har masser af jakkesæt og vælge imellem. Og jeg tænkte lidt, jeg var lidt i blåt humør i dag. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Det er måske håret, der gør det. Hvad er det? Nu håber jeg ikke, han skyder os. Der er nemlig nogen, der er så ikke venlige at skyde andre. Og ham der, han er en af dem, tror jeg. Åh nej. Please, ikke skyde mig. Er der nogen totems? Der er den der totem, men den har vi vist fundet. Er det ikke en gul? Jo, det er en gul. Er nogen? Der er en der. Der er en lige her. Den tog vi ikke. Men det er fordi, det var midt om natten, tror jeg. Der er det faktisk så et dødt område, vil jeg kalde det. Spændende. Okay, hvad er det for en? Det var en sort totem. Markant farve, må man sige. Nu. Der spawner zombier hen med mig. Hvorfor spawner zombier hen med mig? Det er da unfair. Det er så, vi mangler kun 3 totems, og så kan vi få 25.000. Jeg håber lidt, vi kan finde alle 3. Lad mig sige sådan. Fordi 25.000, det kunne passe godt ned lige i Tordenskjolds lomme. Gå nu væk med jer. Jeg vælger ikke noget. Eller, jeg vælger en masse, men I skal bare gå væk. Okay. Altså, er der nogen totems? Nej, okay. Hvad betyder det? Der er farve lige her. Tihi, det betyder, der var en totem. Ej, var jeg god. lad os lige se. Mange kommer vi op. Der er en mere totem her. Okay, så mangler vi den sidste totem. Jeg håber virkelig, at den her er et eller andet sted her. Jeg håber virkelig. Fordi det er kun den sidste, vi mangler. Og det vil være lidt ærgerligt, hvis den sidste den så er et sted, hvor man ikke kan få fat i den. Ja. Det vil selvfølgelig være lidt beklageligt, men der er ikke så meget at gøre ved det, hvis det er tilfældet. Jeg skal vide, om man kom ind i skibet nedefra. Eller hvad er det, der er øverst på skibet? Det er en totem! Så var der en totem inde ved skibet. Jeg havde bare ikke set den. Og det er en hvid totem. Nej. Gå væk med dig, zombie. Jeg har familie hjemme, jeg har kæledyr og alt muligt. Gå nu væk. Okay. Nej, stop. Fister løgsovs. Okay, sådan der. Og sådan der. Får 25.000 nu. Complete. Vi fik 25.000. Fedt. Okay. Der er en shop med sådan. Vi kan købe et Eon. Fedt. Okay, vi vil gerne have den der dropper, og den der upgrader, og så vil vi gerne have, hvad koster den? Den koster 25.000, den vil vi også gerne have. Gå lige væk med dig, jeg har børn derhjemme, gå væk, okay. Og så purple, gå væk, siger jeg til jer. Gå væk. Hvad er det? Når vi skal vist have walls på nu, ellers så begynder det at falde ud. Det vil ikke være så godt i hvert fald. Hvor var walls? Walls var her. Sådan der. Og så vil vi også gerne have nogle vinduer. Så de der zombier, de kan blive ude. Ja, I kan. Kan de skubbe til dem? Kan I skubbe til vinduerne? De kan skubbe til vinduerne. Sådan. Board windows. Bum. Så kan de ikke komme. Gå væk, sagde jeg til dig. Okay. Gå væk. Gå væk.
Sådan der. Bum. Åh nej. Blood Moon. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Gun. Nej, det var sort. Det var ikke svært, jeg vil have. Prøv lige at se ham der giganten, altså. What? Desert Eagle. Den vil jeg gerne. Gå lige væk. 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 Nej, gå væk. Nej, vi døde. Vi døde endnu en gang. Okay, vi skal have fundet ud af, hvordan vi gør, så de... Gå væk med dig. Gå væk. Okay, vi skal have fundet ud af, hvordan man gør, så de der zombier, de ikke bare kan komme ind. Om det overhovedet er muligt. Jeg vil gerne have denne her. Desert Eagle. Den lyder vild. Gå væk. Den larmer. Nej. Gå væk. Nej. Hjælp bare. En eller anden. Jeg føler som om man er i, det ved jeg ikke, et eller andet Left 4 Dead. Hedder det ikke Left 4 Dead, eller? Og man kan se. Fedt nok. Og vi har 4.000 det, så vi har 6.000. Hvad kan vi bruge 6.000 det? Vi kan købe en katana. Vi kan også... hvis vi har 7.500, så kan vi købe en dropper til. Hvad koster det nu? Vi mangler 100. Kom så. Ja, vi kan købe den. Så er det bare over at købe en lilla dropper. Er de bare... Nej. Nej. Hvorfor skal jeg lige være fordømt med sådan en kæmpe zombie? Hvorfor? Nej. Nej, løb over til hinanden. Jeg vil ikke. Jeg er så ung. Okay, kan vi fange den der? Nej, jeg vil ikke. Gå væk med dig. Gå væk. Gå væk. Løb. Der er andre zombier efter mig. Løb. Okay. Hak. Huk. Torten. Huk. Huk i lidt. Nå, ja, okay. Vi er døde der. Men heldigvis så har vi fået lukket den store zombie hen til en helt anden, som ikke er så uskyldig, som vi er. Okay. Nej, gå nu væk. Gå væk med dig. Gå væk. Jeg kan altså ikke lide de her zombier, det kan jeg altså ikke. Synes de er modbydelige, og de kan stadigvæk komme indenfor, så hvorfor har vi bygget en mur, når de kan komme indenfor? Jeg forstår det ikke. Blood Moon is ending. Skyd ham. Har vi lige købt en Glock? Nej, vi kom til at købe en Glock, det var ikke meningen. Nej. Fail. Den er mega fed. Prøv lige at... Da. Oh my god. Jeg er så fan af Glocken. Okay, jeg har ikke fortrudt noget som helst. Okay, hvad er det? En MP5? Koster 50.000 for en MP5? Hvad er nu det for noget? Okay, hvad koster den næste dropper? Den næste dropper koster altså 15.000. Kom da, vi kan godt. Okay, han gik væk. Jeg tror, vi ramte ham. Jeg er lidt usikker. Kom nu. Fik vi ham? Nej! Vi vil gerne have den her dropper herover, og den kan vi lige købe. Bum! Og så mangler vi kun to dropper til, og så tror jeg, vi har første etage med dropper. Men gutter og gutinder, kunne I lide det afsnit, så må I meget gerne smide et like. Kunne I ikke lige smide et dislike? Ud af det, så har det været en fornøjelse at spille det her Blood Moon Tycoon for jer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har taget det op noget før, men jeg tænkte lidt, at jeg vil vente. Fordi jeg så nemlig den Mandiel og Komkin spille det, men jeg tænkte, jeg vil lige vente, til de var færdige med det. Men i hvert fald, mit navn er Tonskjold, og vi ses bare en anden episode. Hej hej!